En smuk sommerdag er du ude at køre. Du standser ved en kirke. Inde i den findes der sikkert vildt mange seje kalkmalerier, tænker du. Men hvor skal du finde relevant information? Du prøver at google kalkmalerier på din smartphone, men informationsstrømmen er overvældende. Du føler, du mister kontrollen. Men bedst som du tror, du er på Herrens mark, sker et mirakel. Du finder Nationalmuseets app, kalkmalerier i danske kirker. Du installerer appen og kører videre. Livet er atter lykkeligt. Du standser igen ved en kirke. Din nye app ved, at du befinder dig ved en ny kirke, og tilbyder nu information om kalkmalerierne derinde. Du går ind i kirken, ser på dem, og hører samtidig stemmen i din smartphone fortælle dig den fascinerende historie bag kunstværket. Livets balance er genoprettet.